Hvad hedder du? Jeg hedder Stefan. Rolf. Lene. Morten. Mark. Mads. Birgit. Janne. Maria. Og Mads. Det er nemlig vigtigt, at man kan huske, hvad man hedder. Det var godt, hva'? Det er syret, det er mærkeligt, den følelse, når man kommer sådan den, der bliver hævet den første gang. Og ikke sådan helt af kontrol over det. Det er da en lille smule skæm. Kender du den der følelse af, at man har sådan et eller andet? Man ved det godt, og det ligger sådan lige på tungen, og man kan sige det. Og uanset hvor mange prøver, så forsvinder det bare. Men det er jo, at man åbner sig, ligesom bare lige på tungen, så bare krøller bare bliver fuldstændig væk. Kender du godt den følelse? Ja, det kender de fleste. Ja. Hvad er du hedder? Undskyld. Hvad hedder, siger du? Der har jeg forklaring på, hvorfor jeg vil godt her til at starte med, for at spørge, hvad det hedder. Hvad du ved sgu godt, hvad du hedder. Men du kan også godt have følelsen, at det er lige utungt, så forsvinder den bare lidt. Hvad du hedder? Det er fandme syret. Kæft nok flappe. Du ved sgu godt, hvad du hedder. Ja, hvad nu du hedder? Det ved jeg. Ja, okay. Fedt. Men det er sjovt, hvis jeg lige prikker dig i panden en gang, så ved du også bare sådan her. Hvad du hedder? Morten. Det er sjovt, hvis man prikker igen. Så forsvinder det ikke. Hvad du hedder? Fanden, hvis... Er du griner? Ja. Fordi jeg hedder med mere. Du ved da godt, hvad du hedder. Ja, hvad du hedder? Du er fandme ikke nemmere at finde på Facebook. Hvad er du hedder? Fuck, det er svært, mand! Jeg føler, at jeg bare ligger i betonen og udsender, hvad du hedder. Lad os nu forestille os, nu står vi på Roskilde Festival. Der står 70.000 mennesker herude, og de venter bare på at se dig. Og så siger jeg, velkommen til, og så rækker mikrofonen, og så råber du bare dit navn, og bare. Velkommen til! Yes! Jeg håber, du kan skrive det bare. Du kan ikke spørge mig! Hvad du hedder? Syret? Mærkeligt. Det er jo endnu værre, hvis man tager en hånd, får en hånd, så du kommer bare ned i det der fuldstændig latterkrampe. Kan du mærke, hvordan det bare bobber sig hele tiden? Man kan bare se, hvordan det bliver. Åh, det kører jeg bare. Bare mærke, hvordan det bobber hele hvordan det bare, min berøring bare bliver 100 gange så slemt bare med det samme, hvor det bare kommer der, hvor det bare kommer der, kæmpe lader, bare kommer ud med det samme, bare kommer der, hvor det bare... Det er med det samme, bare siger... Klar, hvordan det bare kigger, åh, du ser rigtig ham, og det kigger, når du bare klar, så bare... Det bare samler sig i en stor blæbde på en. Sådan en Olfert kan jeg lave rent voodoo-mæssigt. Du ser lidt skeptisk. Skal vi lige starte med dig? Prøv at se her. Du skal bare forestille dig, at hånden den bare kommer lige stille i buksekanten. Hvordan det bare lige sniger sig til at få fat? Og så er jeg bare klar, at din makker, han er klar ved siden af, for jeg kan nemlig gøre det med to på en gang. Jeg bare mærker, hvordan det bare et øjeblik, den kommer, så sidder den bare lige direkte op i sprang og bare siger JAIK! Hvordan den bare sidder helt op, og det bare gør mega nærmest. Sådan der, ja. Altså, prøv at se, nu skal jeg nok se, nu slikker vi lige så stille igen og sikker. Åh, hvor er det fantastisk, og det er bare så helt tilbage. Åh, det var en behagelig følelse, når du bare venter. Hvordan man bare sidder der igen med det samme, hvis man sidder helt derovre. Åh, oh, det er lige for elastikken, der springer. Åh, oh, ja. Og vi kan bare køre lige så stille ned igen, sådan der. Det er fantastisk. Det gør sgu godt. Ja. Skal vi prøve at se, hvor... Nu laver vi en helt kollektiv, så hele rækken er bare foran på én gang, hvor du bare kan mærke, hvordan hånden...
den sniger sådan over armen i stakler, hvis der er nogen, der har sådan en g-stræk på, for det gør bare så pisse. Og jeg kan også nu med kropsprog for øvrigt. Nå, vi sniger os lige så stille og roligt ned her, man bare kan mærke, hvordan det bare kommer hen og ned hele. I får fat i buksekanten. Vi er bare klar. Og kigger bare, så man bare kan mærke, hvordan det allerede begynder at stramme op, for når det bare kommer på en, og bare siger, doink! Hvordan det bare kan mærke, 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 hvordan det bare kan mærke. Det er simpelthen, au. Lige slik. Åh, jeg bare sætter sig lige så stille og bare åbner øjnene, bare kan mærke. Og det bare lugter pissehamrende over det hele. Det var den helt fantastiske lugt. Bare snus rundt i fald. Går du lukket? Ja, det er det. Hvad er det? Det kommer nok, jeg ved ikke, hvad det er. Det er blomster. Det er blomster? Ej, hvor fedt. Kan du også lukke noget? Hvad er det? Chokolade? Tror du, det er ham? Noget bosmus? Kan du lukke noget? Risengrød? Åh, det var så god grød. Det er helt fantastisk. Øj, hvor er det bare godt. Ja. Er det ham, der lugter sådan? Er det det? Spændt. Prøv bare at tage et ordentligt whiff af det. Åh. Hvad er det? Vi tæller lige til tre, og så tager vi bare sådan en, hvor det bare kommer rigtig godt ned i maven med det samme. Og så bare har den der helt fantastisk lukke. Vær klar. Sådan 1, 2, 3. Fy for sandt. Vi kan godt lige skrue lidt ned, fordi kvalme sådan er bare, det kommer til at løbe holdet, men det er stadigvæk bare stikker den der lige pludselig. Fy for satan! Hvad? Er det dig? Jeg tror jeg. Det her. Det er de fede briller, det kan jeg sige dig. Udover de modrigtige. Så er det røntgen briller. Ja, du nikker. Så nogen kunne du godt tænke dig på fingre, ikke også? De ser bare dur igennem tøjet på det modsatte køn. Kun det modsatte køn. Skal du prøve den gang? Ah, så skidt da. Prøv lige at kigge lidt rundt. Hvad så? Kunne godt. Ja, det kunne godt. Du kan bare se, hvordan den der effekt, der bare kommer direkte med det samme. Du kan bare se. Jeg tænker, man kan sige, at du er sådan en meget pine pigebord, der sidder lige foran dig. Prøv at høre, mine øjne, de er her. Ej. Husk nu bare, det sjove er faktisk, når man har den på lidt for længe, så begynder øjnene at vende sig til det. Og så begynder den kun at virke med det samme køn som en i stedet for. Sådan så det kun er mændene, man kan kigge igennem. Jeg har sådan en knap her. Og den der knap, der var rigtig godt. Husk nu, at solene de kan godt vippe, hvis man sparker sig lidt for meget tilbage. Så pas på, hvordan det gør. Men man har bare den reaktion, der nu passer lige nok i den mængde, der passer. Er klar? 1, 2, 3. Og det fede ved det at være kvinde, også det, det kan ske mere end én gang. Det er bare... Og I er klar, her kommer nummer 2, der kommer... Der! Oh. Jeg ved, hvad der... Kunne I tænke at se, hvad der sker, hvis man træder på den 3 gange hurtigt? Yeah. Ja. 3 gange hurtigt, og så eksploderer det bare den helt fantastiske følelse. Er klar? Hvor den bare kommer 1, 2, 3, og bare siger... Oh. Jeg er fuldstændig fri af den her. Jeg håber, I har haft en helt fantastisk aften. Jeg giver en stor hånd til dem, der har været med.